ældste søn holder tale. Morten. Klokken er lidt i syv, og... Jeg vil gerne udbringe den første skål. Det er min pligt som den ældste søn. Ikke sandt, Helmut? Jo. Men allerførst vil jeg gerne holde en lille tale. Jeg har skrevet to taler. En er grøn, og en er gul, og du kan selv vælge, hvad for en det skal være. Den ene er grøn, den anden er gul. Den grønne er det interessant valg, må man sige. Det er en slags sandhedstale. Og jeg har valgt at kalde den, når far skulle i bad. Se, jeg var ganske lille, da jeg flyttede her til godset, og jeg tør roligt sige, at det var en helt ny tid, der mødte os dengang. Vi havde al den plads, vi kunne ønske os, og al den ballade, vi kunne lave på al den plads. Dengang var der restaurant her, hvor vi sidder og spiser, og jeg kan ikke huske, hvor mange gange min søster Linda, som nu er død, og jeg, vi legede herinde, og jeg kan huske, for mange gange, hun puttede noget i maden, uden at gæsterne så det. Og så sad jeg her i vores skjul, så begyndte Linda altid at grine, og hun havde jo det mest smittende og mest hjertelige grin, man kunne forestille sig. Og der kiggede vi gerne ind 2 sekunder, så satte jeg væk to og skraldgrinede, og blev selvfølgelig opdaget. Det er klart. Men der skete jo aldrig noget, nej. Det, der viste sig at skulle være meget farligere, det var, når far skulle i bad. Jeg ved ikke, om I kan huske, at far skulle altid i bad. Når han skulle det, så tog han Linda og jeg ind på hans kontor først, sjovt nok. Der var lige noget, han skulle ordne først. Og så låste han døren og trak persiennerne ned og tjekkede noget lys, fint skulle det være. Og så tog han skjorten af og sine bukser, og det skulle vi så også gøre. Og så lagde han os på den grønne briks, som nu er smidt ud, og voldtog os. Udnyttede os. Seksuelt havde sex med sin kære små. Her for et par måneder siden, da min søster døde, gik det op for mig, at Helge var en meget renlig mand, så tit som han gik i bad. Og jeg tænkte, det ville jeg dele med resten af min familie. Det var både sommer, vinter, forår, efterår, og morgen og aftenen. Og det skal de da vide om min far, tænkte jeg. Helge er en renlig mand, og vi er jo samlet her i dag for at fejre Helge på hans 60-års fødselsdag. Der er nogen, der kan. Tænk sig at kunne leve sådan et langt liv og se sine børn vokse op. Og for Michaels vedkommende, børnebørn. Nå, men nok om det. Vi er jo ikke kommet for at høre mig tale resten af natten. Vi er jo kommet for at fejre Helge på hans 60-årsdag. Og det synes jeg, vi skal gøre alle sammen. Så tak for de mange gode år. Og tillykke med det. Vi har ikke noget at drikke, men lad os få noget i glasene. Christian, du var jo den første, men nu er min tur. Else, du har fødselsdag i dag. Det er Helge. Hvad siger han? Helge. Det er Helge, der har fødselsdag i dag, far. Sådan er Helge, du har fødselsdag, og det er jo godt. Du er jo med årene blevet en stor dreng. En dreng, der godt kan tåle at høre en historie fra de 7 have. Godt, farfar! Det er fandme så god nu. Husker en gang, da Helge var en ung knægt, kom han til mig og sagde, at han havde besvær med at få damer.